Der er et program, der hedder Et hundeliv på TV2 East. Kender du det? Nej, det gør jeg ikke. Det er et program, man kan hidkalde, hvis man er seer af TV2 East og har problemer med sin hund. Så kan man ringe til dem og så sige, hallo, jeg har problemer med min hund, og så sender de hundeadfærdsbehandler Mette Holmgren ud. Og der er en familie fra Tølløse, Mette fra Tølløse, eller ikke Mette, undskyld, Maj-Britt fra Tølløse, hun har hidkaldt adfærdsbehandleren, hundeadfærdsbehandleren Mette. Altså en psykolog, simpelthen? Ja, ja, det kan man godt sige. Ja, det slags. Ja, det tror jeg faktisk. Ja. Viggo har adfærdsvanskeligheder. Vi kan lige se, hvilke. Ja. Mette, hvad er det for nogle signaler, Viggo han sender nu? Jamen, jeg tror simpelthen, at Viggo han er blevet forelsket. Og han er også samtidig lidt stresset. Ja, han er lidt stresset. Har du en idé? Stresset og forelsket. Du har ikke hund derhjemme, vel? Nej, jeg har en kat. Du har en kat? Ja. Og hvad hedder katten? Den hedder Karoline. Karoline. Ja. Karoline har formodentlig ikke de her problemer, som Viggo ligger og roder med. Det har hun ikke, nej. Stresset og forelsket. Kunne du tænke dig at se Viggo, hvordan hun er måske lidt forelsket i mig. Altså, hun er i hvert fald meget kælen. Ja. Altså, hun vil bare gerne op og ligge. Ja. Men hun er ikke stresset. Det vil Viggo ikke. Han vil ikke op og ligge. Hvad vil han? Hvad vil Viggo? Det skal jeg fortælle dig. Hunden Viggo, det skal jeg fortælle dig. Han ligger ikke nogen steder. Så det bliver nærmest sådan helt manisk for ham. Altså, det er jo ikke hver nat eller hver dag. Altså, nu lige i dag. Det her, det er lidt ekstremt. Altså, det har vi ikke prøvet på den måde før. Hvad er det, der sker med ham? Han vil rigtig gerne, når han har afføring, så højt op som muligt. Hvad skal Maj-Britt gøre? At vi bruger sådan en kemisk kastration. Det er lidt en prøvekastration. Jeg synes helt klart, at man skal vælge den, der virker Viggo. I 11 måneder. Viggo. Fuld effekt. Viggo. Indtil da, så skal han altså ikke have muligheden for at og simpelthen komme i sengen. Så der skal vi ind og finde en løsning, hvordan klarer vi nætterne. Det er lille Viggo. Ja, der skal findes en løsning der, det kan jeg godt sige. Ja, det skal der. Men man kan sige, at Viggo er meget tydelig i sit kropssprog. Det kan mange, mange mænd jo lære noget af. Det synes jeg er meget rart.